Så har jeg bare de sidste helt standard spørgsmål. Vil du anbefale hårrejser til andre? 5 stjerner, så spejl. 5 stjerner. Fucking fedt. Mit navn er Lasse, og jeg er 32 år, og jeg kommer fra Aarhus. Det, der fik mig til at starte med at tænke på en hårtransplantation, det var, at i en alder 28, der begyndte jeg at lægge mærke til, at hårene de faldt af, når jeg var i bad, med hovedsageligt tændingerne. Og det er så heldigvis stoppet nu, så nu har jeg besluttet mig, at nu skal det ske. Jamen, jeg hedder Mathias, kommer fra Randers. Jeg har tænkt på en hårtransplantation i mange år faktisk. Det startede allerede, da jeg var 26. Tændingerne begyndte at blive lidt høje og sådan, men nu er jeg 34, så nu skal der altså gøres noget ved det. Jamen, fra vi landede i lufthavnen, vi kørte ud og spiste noget rigtig god aftensmad, og så kørte vi på hotellet og slappede af. Tyrkiet, det er jo det førende land inden for beautybranchen og hårtransplantationer generelt. De har en lang årrække bag sig med erfaring, så for mig er det bare det bedste valg i forhold til det endelige resultat. Grunden til, at jeg valgte den her klinik specifikt, det er fordi ud fra de billeder, min rejseleder har sendt mig, så virker det som et sterilt og behageligt sted med en rar atmosfære. Og jeg ved, at han selv har været nede og opsøgt stedet og snakket med dem og gjort forberedelserne, hvilket giver mig en tryghed. Jamen, det er jo min rejseleder, der har valgt klinikken for mig. Vist mig billeder på Instagram af klinikken og deres hjemmeside, og det ser bare mega godt ud. De har foretaget rigtig mange operationer og har en lang årrække med erfaring, så de er virkelig professionelle. Så der er helt tryg. Hello. Hello. Okay, as a start, you guys are tall. You especially after the transplant, you guys should be very careful about not touching your head to anywhere. Okay? Yeah. Who wanna go first? Nu er det dig til at starte først. Jamen, jeg vil sige, at det startede sådan, da jeg var de der 26. Så mine tændinger blevet højere og højere til. Jeg er blevet sådan 30, og nu føler jeg egentlig, at det har været sådan meget stabil siden. Og det er også derfor, jeg tænker, at nu det er et godt tidspunkt, fordi at, så tænker jeg, at resultatet bliver godt i forhold til det langsigtede, at jeg ikke kommer til at tage med hår fremadrettet. Okay, your style is different. You want as low as it can be. Okay, let me show you quick. Lift your eyebrows up. Do you see this muscle where muscle ends? Yeah. That muscle fiber. Yeah. That's your frontal muscle. I cannot transplant lower than that because when you do face impressions, when you talk, the hair would move and it would look weird. Okay. So, according to that, we have our limit. Above that is our working field, and then in there I can go nuts. I can do a transplant. Yeah. På en hårtransplantation, det var, at i en alder 28, der begyndte jeg at lægge mærke til, at hårene de faldt af, når jeg var i bad, med hovedsageligt tændingerne. Og det er så heldigvis stoppet nu, så nu har jeg besluttet mig, at nu skal det ske. Altså, I har det. Jeg sagde bare lige, at der er noget naturligt hurtigt. Thank you. Goodbye. Goodbye, thank you. It was good. Ja, det er zigzag, men det er selvfølgelig meget tæt nu, ikke? Zigzag. Thank you so much. Be careful, please. Er det okay? Ja. Så det kommer der til. Jo. Så medtaget gutter, I skal hjem og slappe lidt af. So make sure you rest in general. Rest, drink lots of water, and watch out not to hit your head. Usually that happens when you're getting in the car or getting out of the car, so again, be careful. Also, same thing with the jackets. Right? Så i går der var proceduren færdig. Hvordan har du det lige nu? Natten var hård. Første nat var hård. Det første døgn var ikke en rar fornemmelse. Der var meget trykken i hovedet. Men lettelsen, trykket, det er blevet faldet 50%. Det var lidt hårdere, end hvad jeg havde regnet med. Det første døgn. Men som jeg har det nu, så er det piece of cake. Smertegrænsen. Hvordan var den under processen? Bedøvelsen var hård. De første 5-10 minutter, indtil det ligesom havde kigget ordentligt ind. Men selve at få taget grafts ud og få plantet grafts igen, det var ingenting. Det var smertefrit. Og det var egentlig, hvad jeg forventede. Man kom ind og fik det skyllet og vasket med en fin, tynd stråle vand og en blid hånd og blev afkølet. Og det blev faktisk bare meget mere behageligt efterfølgende. Hvordan havde du det med personalet? Jeg synes, personalet var rigtig dygtige til at informere mig, hvad der skulle ske, og også tjekke op på mig undervejs, hvordan jeg havde det.
og om jeg havde brug for mere bedøvelse, eller jeg havde brug for noget vand, eller jeg havde brug for noget mad. Den næste videre forløb. Jamen, jeg er blevet velinformeret om, hvordan jeg skal vaske det dagligt fremadrettet, og tage mig af det og passe på det, og hvornår jeg ligesom kan begynde at være lidt mere fysisk aktiv. Og der har egentlig været sådan en ret godt skemalagt forklaring på det her. Så jeg går hjem igen, velinformeret. Har klinikken været god til at forklare, hvad der skal ske der? Det synes jeg helt absolut. De har gået det igennem step by step og været rigtig kommunikative inde på det punkt. Og så har vi haft mulighed for at kontakte dem, også mens vi har været på hotellet næsten 24/7, så jeg har følt mig tryg. Og en god rejseleder. Og en rigtig, rigtig dygtig rejseleder. Et døgn, så bliver det hele meget bedre. Proceduren den blev færdig i går. Hvordan har du det lige nu? Jamen, i dag har jeg det godt. Det må man sige. Det var lidt stram efter operationen i går, men vores rejseleder der, han sørgede virkelig for os og hentede alt, hvad vi havde brug for på hotelværelset. Så det var bare virkelig credit herfra. Hvad kom han med? Alt, hvad vi havde lyst til. Og tjekke til os flere gange og komme med chokolade og slik og frugt og mad. Alt, hvad vi havde brug for. Så det kunne virkelig ikke have været bedre. Bedøvelsen den gjorde ondt. Det gjorde den. Men selve operationen, der, altså hårtransplantation, det gjorde ikke ondt. Det kunne du ikke mærke. Der lærer man også at sove og sådan noget efterfølgende. Men da lokalbedøvelsen ligesom stoppede med at virke, der begyndte det at gøre lidt ondt. Så jeg var lidt ramt af det i går aftes. Som jeg har det meget bedre i dag. Jeg er en lille smule bange for at få lavet en hårtransplantation. Hvad vil du så fortælle dem? Altså man kan gå med overvejelsen om at få det gjort, så skal man bare kaste ud i det. Det er især med en, som har kan sproget, som vores rejseleder kan. Det er, man har virkelig følt sig tryg, at han kan tyrkisk. Så det hele har bare kørt på skinner. Han har sørget så meget for os, det har bare været perfekt. Var du nervøs for din første vask, da de skulle have bandagen af? Nej, egentlig ikke. Det foregik mig helt smertefrit, og de tog så rigtig godt af en. Så jeg var heller ikke nervøs før, nej. Hvordan har du det i dag i forhold til i går? Meget bedre. Vil du anbefale hårrejser til andre? 5 stjerner på spejlet. 5 stjerner? Altså, hvis man gerne vil hernede for det lavt, find en, som har en relation hernede til at kaste på, ligesom ham for hårrejser kan. Du føler dig så sikker ved det, det hele det glider bare, du ved. Og er der nogen hernede fra, der ikke lige kan engelsk 100%, så har han der til at oversætte for tyrkisk. Det har virkelig for mig været en kæmpe tryghed. Tak for din tid, Mathias. Tak for at du fulgte os. Kan I bare fortsætte med ham? Thank you very much. I wish we could hang out. I'll come to Denmark. Come to Denmark. You're welcome. Bare med sådan naturligt.